Ja. Det ser jo også ud med fart på. Smæk køren, kommer snart. Ja, for vi var ved at pakke sammen, Karen. Ja, så okay. Nu må du have en god tur, Karen, til Pakistan, eller? Ja, Pakistan. Ja. Ja, det håber vi. Hvor lang tid tager det at komme derned? Hvor lang tid er rejsen? Hvor lang tid er det? Det tager kun 8 timer. Er det ikke mere? Nej. Uden mellemlanding? Så kommer mellemlanding, så det tager lidt mere tid. Nå. Fordi jeg tager med den der med... Forplejning og det hele. Ja. Der var sgu ikke noget klager over. Ja. Men hver gang, når man rejser til Pakistan, så det er gratis. Okay. Ja, det er med billetten. Med, ja, ja. Med billetten. Ja, ja. Ja. Og så skal fotografere din fine cykel igen. Nå, skal du have billeder med til Pakistan? Ja, det er jeg kan godt lide, den cykel. Ja, det er også lækker. Jeg har set musik på den. Er det min? Ja. Så er det noget musik. Hvor kommer musik fra? Det ved jeg da ikke. Det er ikke mit kære. Det var da ikke min. Nej, det var den der. Ja. Nå, ja. Jeg har en ja. Min, det var ikke. Men du må have en god tur. Jo, tak. Vi jo, ses tak. Til mange næste tak. År. Ja, mange tak. Ja, hej. Ja. Kan du have det? Ja. Ja. Hils og have. Ja. God weekend. Ja. Jo, tak. Ja. Skal du prøve at øve den her? Ja, et kvarter, jeg skal spille. Ja, så pakker jeg. Så pakker du selv sammen og... Okay. Eller hvad? Nej, jeg rammer ikke til det.